I dag skal jeg så finde noget, eller jeg skal vise noget makeup jeg har, og så skal jeg sige mærket og sådan noget. Det sagde min veninde i hvert fald. Jeg har sådan nogle øjenskygger. Jeg har fået en veninde. Jeg ved ikke, hvor hun har købt det, men det er Oriflame. Ja. I kan se, at jeg ikke har brugt særlig meget. Og hvis man så lige skal finde et hemmeligt rum til en ting, kan I godt se, hvor smart det er. Og så er der et kæmpe spejl, men hvor der også det der. Ja. Jeg ved ikke hvad. Så har jeg fået min nyeste makeup-kasse fyldt med makeup med. Sindssygt. Og så har jeg bare simpelthen vendt den på hovedet. Ja. Og så gider den ikke åbne. Der er sådan en knædems. Ja. Godt, det er bare ventet. Så har jeg sådan noget flydende makeup, står der. Og det er for June. Bogstavstat, June. Og jeg er blevet lidt rødhåret, vil jeg sige heroppe. Men ikke rigtig meget. Så har jeg fået noget mascara. Den sidste ligger i den anden. For det Delfintion. Det er Flash Mob. Ja. Mascara. Og så har jeg noget nejlak, der hørte med, men det gider jeg ikke lige vise frem, fordi det er bare nejlak. Ja. Og så har jeg nogle læbestifter, som der ikke står, hvor det kommer fra. Ja, det kan også godt glemme noget. Så har vi noget Rogue. Kom lige med det. Så det var bare lige noget. Ja. Så har jeg en mere Rogue, men bare en anden farve. Ja. Og så har jeg en tredje farve. Og så har jeg nogle øjenskygger. Vi kan starte med den, men med grønblå-agtig. Den er bare så flot. Og den kommer fra Tyskland. Det gør de alle sammen. Så har jeg en brun en. Så har jeg selvfølgelig de flotte farver. Og så kedelige farver, men meget flot blå. Så har jeg fået sådan en børste. Tingestagtig noget. Og så har jeg fået lip color og alt muligt. Og eyeliner. Sådan der. Jeg skal lige sætte det ind og sådan noget, så jeg kommer tilbage igen. Så, jeg er lige bare nogle flotte krøller. Oh my god, det er vildt klamt det her. Jeg har sådan noget King-kuchen eller andet. Det er noget cremeagtigt, og der står, det kommer fra London. Det kan man da også spørge. Så jeg har fået sådan noget med veninde. Det hedder Lipgloss Color Workshop. Det kommer fra UK. Spørg mig ikke, hvad UK er. Ja, undskyld, jeg er bare ikke helt vågen. Jeg ved stadig ikke, hvad UK er. Så jeg har fået sådan noget med veninde. Hun siger, det smager fælt. Altså. Noget frugt lipgloss. Spørg mig ikke, om det er for en veninde Malou. Jeg kan ikke huske det. Det her det er i hvert fald for en veninde Malou. Hun har lavet ridset et hjerte til mig. Og det er McQueen's. Kommer også fra UK. Det er lipgloss. Det står der sgu da også. Så er det læbestift. Og jeg gider ikke kigge mere på læbestifterne. Så har jeg en lille mascara. Workshop, den kommer for det samme som den der lipgloss noget. Det kommer for... Men jeg troede lige stod med dasker. Ja. Og sådan noget her, som hun også har givet mig. Hun har ridset noget, men den er gået i stykker.
Så den bruger jeg ikke, så har jeg fået sådan, og så har jeg sådan en lille budbørste herinde. Så har jeg sådan en eyeliner. Vent lige, jeg skal ikke være for hurtig. Eyeliner. Her var den anden mascara. Ja. Så jeg skal også bare have en læbestift. Hvad er der i den her? Er det sindssygt det drysset? Ja. Noget glimmer. Det får effekt på der. Det er Gush. Og det er Haven. Jeg skal ikke være Haven. Og så har jeg en baby lip. Så har jeg sådan noget Bioka Beauty. Kommer fra Tyskland. Nej, mor hun var i Tyskland. Hun købte den. Det var rigtigt. Så baby lip. Pink. Pong. New York. Der var sådan der. Jeg tror faktisk, det er sådan der. Jeg kan ikke huske det. Gør lige med. Undskyld, der er gået lidt tid siden sidst. L'Oréal Paris, sådan en lille grebørste. Ja. Og det var faktisk bare det. Så mangler jeg kun lige. Glem. Farvel alle sammen. Jeg håber på, I vil like videoen. Haha.